Vi er gruppen med Mads, Sebastian og Andreas, og vi vil gerne snakke om optisk rotation i sukkervand. Og i den her video her, der redegør vi altså for fænomenet optisk rotation, og så skal vi anvende det til en kvantitativ bestemmelse af saccharose i den her ukendte opløsning, som vi har også. Yes, så det her forsøg er jo baseret på den sammenhæng, der kan findes mellem koncentrationen af stof og drejningsvinklen for optisk aktive stoffer. Yes, og vi kommer til at gennemgå teorien bag, så har vi tænkt os at præsentere vores data, og så har vi tænkt os at diskutere resultaterne i relation til teorien bag, isomeri og optisk aktivitet. Sindssygt. Nu vil jeg gerne starte teoridelen her ud med det at kigge på optisk rotation, og det defineres altså som et stofs evne til at dreje planpolariseret lys svingningsplan. Og stoffer med den her egenskab her, de betegnes som optisk aktive. Når almindelig ikke polariseret lys, vi kan prøve at tegne her, og så har vi vores planpolariserede lys her. Når vores ikke polariserede lys her, det sendes igennem et polarisationsfilter, altså det her almindelige lys, vi har os, så vil det faktisk se sådan her ud, med at vi får vores polarisationsfilter her. Og så vil vi faktisk få noget planpolariseret lys ud herfra. Og det er det her polarisationsfilter her, det gør. Og det her planpolariserede lys her, det vil altså sige lys, hvor bølgerne kun svinger i en bestemt retning her. Hvis det her lys her derefter passerer igennem en opløsning af et optisk aktivt stof, så vil svingningsplanen altså blive drejet med en vinkel. Og det kan vi så se her. Hvis jeg får tegnet op og prøver at tegne en boks her med noget optisk aktivt stof, så vil der komme den her drejning med en vinkel her. Med den stil der. Det er så svært at se her, men der vil altså komme, når den kommer ud fra den her boks her med optisk aktivt stof, så vil den altså blive drejet med en vinkel, og det er altså det, vi betegner som alfa. Og i et polarimeter, så kvantificeres den her drejningsvinkel her så ved hjælp af en analysator, der drejes ind til lys, altså igen blokeres. Og det var egentlig starten på det her. Yes, så det her fænomen det er altså bundet sammen med stereokemi og isomeri. Og isomeri det opstår altså, når to molekyler har samme molekyleform, men forskellige opbygning. Man skelner mellem to forskellige isomeri hovedtyper, og det er altså strukturisomeri, og det er stereoisomeri. Og strukturisomeri, det er altså det her, hvor atomerne er bundet sammen i forskellige rækkefølge. Vi kan for eksempel kigge på den her kædeisomeri her, hvor vi har butan og 2-metylpropan, hvor vi altså kan se, at vores CH3 er sat på vores CO2 i stedet for, og danner altså en ny kæde her. Vi kan for eksempel se, at kæden op på butan, den bare går lige imellem, hvor kæden her på 2-metylpropan altså ændrer sig. Derudover har vi også stillingsisomeri heroppe. Hvis vi kigger på pentan 2-ol og pentan 3-ol, kan vi altså se, at det også har en afgørende funktion om vores OH-gruppe hvor vores OH-gruppe sidder på vores molekyleform. Og så til sidst så er der det her stereoisomeri, hvor molekylerne har samme strukturform, men forskelligt rummelig opbygning. Og det er altså den sidste nævnte her, stereoisomeri, der er afgørende for vores optiske aktivitet. Inden for spejlbilledets isomeri eller optisk isomeri, der findes det her fænomen, som betegnes med chiralitet, og det opstår ligesom når to molekyler ikke kan overlejres med deres eget spejlbillede, fordi det kan godt være, at de er ens i molekylstruktur, men lidt ligesom vores hænder, så selvom det er en spejling af hinanden, så kan vi stadig ikke overlejre dem, og så er det stadig af den samme. Og det er årsagen til det er på grund af tilstedeværelsen af asymmetriske carbonatomer, altså det vil sige, at carbonatomerne de er bundet til 4 forskellige substituenter. Saccharose de har altså 9 af sådan chirale centre, hvilket gør, at stoffet det er optisk aktivt. Så nu er det her med optisk aktivitet og et polarimeter. Et stof det er optisk aktivt, hvis
det er chiralt og ikke forekommer som en racemisk blanding. Og en racemisk blanding, det er altså det her, hvor man har 50-50 af enantiomerier, som ophæver hinanden. Og i et polarimeter, så måler man drejningsvinkelen alfa, ligesom vi var inde på tidligere. Og så har vi altså den her polarisator, som omdanner almindelig lys til polariseret lys. Og så har vi vores prøve, som altså er det her med, at hvis oplysningen den er optisk aktiv, så drejes lysets svingningsplan. Og så har vi den her analysator, som jeg har været lidt inde på, at det drejes indtil der opnås det her mørke her, og så måler vi egentlig på det her. Og så drejes analysatoren, den kan drejes med uret eller mod uret. Hvis den drejes med uret, så er der tale om en højre drejning, altså et positivt alfa. Og hvis den drejes mod uret, så snakker vi her om venstre drejning, altså en negativt alfa. Og her har vi altså saccharose i vores forsøg, som er et højre drejende. Okay, for et givet optisk aktivt stof, så gælder Biots lov, som indeholder A, som er den målte drejningsvinkel, og eller alfa, og drejningskonstanten, som er den specifikke drejning, og så L, som er rørets længde målt i decimeter, og C, som er koncentrationen målt i gram per milliliter. Yes. Så i vores forsøg, der holdt vi rørlængden i som konstant, og den specifikke drejning, altså alfa for saccharose, er selvfølgelig også fast. Så derfor så forventer vi, at der skulle være en lineær sammenhæng mellem koncentrationen C og den her drejningsvinkel her i alfa A. Det vil sige, at jo højere koncentration af sukker, desto større optisk drejning vil vi se. Præcis det så ser vi altså også på vores graf, som vi har her fra vores forsøg. Og det vi gjorde med vores forsøg, det var, at vi havde en masse af de her sukkeropløsninger med kendte koncentrationer. Vi havde 0, 0,02, 0,04, 0,08 og 0,1 gram per milliliter. Og for hver opløsning, så målte vi så den drejningsvinklen for alfa. Og herefter så satte vi det så ind på grafen, som viste før, og målte vores tendenslinje ud fra det. Det var. Derefter så har vi så målt drejningsvinklen for vores ukendte sukkeropløsning, som vi fik til 3,95 grader. Og så har vi indsat den værdi i den ligning, som vi så havde fået lavet her. Ja, vi har så indsat vi værdierne i den ligning, og vi har så kunnet udregne, at x blev cirka, eller x blev 0,624 gram per milliliter, og det svarer cirka til 6,24 gram per 100 milliliter. Yes, så vores resultat er altså konsistent i den målte værdi her 3,95 for vores ukendte sukkerkoncentration, altså ligger imellem vores andre målte værdier, henholdsvis 0,06, der ligger på omkring de 3,87, og 0,08, som ligger på omkring de 5. Og det vil altså sige, at det understøtter den lineære sammenhæng, der er mellem drejningspunkt og sukkerkoncentration. Den sammen? Ja. Så det forsøg her, vi lige har været igennem, det demonstrerer altså en lineær korrelation mellem koncentrationerne, ligesom vi var inde på før, og optisk rotation for saccharose. I overensstemmelse med det her, vi havde fra teorien her, for optisk aktivitet, eller for optisk aktivstoffer. Yes, og vi kunne så ved hjælp af kalibreringskurven, der kunne vi finde koncentrationen af den ukendte saccharose opløsning ved hjælp af vores formel, som vi så bestemte til at være 6,24 gram per 100 ml i den ukendte opløsning. Ja.
Så metoden den er egentlig velegnet, kan vi konkludere til sidst, til den her kvantitative analyse her af de her optisk aktive komponenter, og anvendes blandt andet i fødevarekemi til sukkerbestemmelse også. Yes.